Hvorfor stemme Effektpartiet, tænker du sikkert? Jo, nu skal du høre. Vi kæmper for din frihed, lav skat og din ret til alle dit eget. Effektpartiet, tænker du sikkert. Jo, nu skal du høre. Vi kæmper for din frihed, lav skat og din ret til alle dit eget. Det synes jeg er meget godt budskab. Far! Hvor er der, Sonika? Stemmer vi egentlig Effektpartiet? Nej, det kan jeg så tage lige med lov, der vi ikke gør. Effektpartiet? Nej, vi stemmer Socialdemokratiet. Det har altid været det gode. Jeg synes, det er sådan nogle gode mærkesager. Nå, er det det? Så kunne det godt være, at vi skulle til at tage et lille kig på. Ja. Mor fra Effektpartiet. Jo, det er det. Er du ikke mor fra Effektpartiet? Jo, det er. Jeg er stor fan. Jeg har lige set din TikTok-video. Hvor fedt. Kan I godt tage et billede? Selvfølgelig. Tak. Kaffe? Tak. Det er sgu lidt tyndt ud. Ja, det må du undskylde, Nora. Det er sgu okay, Nicoline. Hvordan går med e-sportingen? Det går rigtig godt. Pisse godt. God dag. I lige måde. Hej Nicoline. Kommer du ikke lige ind på kontoret og snakker om valgresultatet? Jo, 2 sekunder, så er jeg der. Hej. Hej. Ja, så vi kan se her, så har vi jo vundet valget, så det hjælper jo det, vi gør med sociale medier. Ja, okay. Hvad er næste skridt så? Jeg tænker, at vi skulle prøve at stille op som statsministerkandidat.